Hej, jeg hedder Sebastian, og jeg har lige fået kørekort. Det her det er min mor, Hannelone. Velkommen til Ud og Køre med Mor. Jeg passer på cyklen med. Ja, pas. Yes. Jeg synes, nu kører du kægt. Nu er for kæk. Ja, nu er for kægt. Nå, Sebastian, du... Og nu? Jamen, du kører sådan humplet lige nu. Du kører for hurtigt, når der er humpler. Eller så du kører også et forkert gear, tror jeg. Måske det der. Det er bare enormt svært, når man selv er vant til altid at køre. Så er det svært at holde sin mund. Jeg ved godt, det er rigtig irriterende. Ved du hvad? Pas så på her. Hvorfor? Fordi der er smalt, og du kører alt for hurtigt. Og der er på begge sider. Hold det op, jeg har da styr på det. Prøv at se ham, han løber sidelæns. Se, han har sådan et nummer på. Det er sådan... Ej, hvorfor gør han det? Fordi så træner man nogle andre muskler. Jamen, han er jo midt i et løb. Så løber han sidelæns. Jamen, det var måske fordi han... Sebastian, du kører ligesom... Hvad? Der er sådan lidt Mr. Bean-agtigt over det nu, synes jeg. Mr. Bean? Hvordan kører Mr. Bean? Nu skal vi på motorvejen om lidt. Ej, der står altså en lygtepæl. Jeg ved ikke, om det går hurtigt over. Det gør det nok. På motorvejen? Mm. Skal vi ikke skyde på, at det går hurtigt? Ej, hvor er de grimme, de hus der. Prøv at se. Det er sådan noget nybygget. Så der er bare, altså... Jeg ved ikke nogle gange, hvad folk de tænker, når de bygger nye hus. Noget af det værste i hele verden, det er industrikvarterer. Ja. Det er så grimt, så grimt, så grimt. Jeg tror heller ikke, det er meningen, det skal være pænt. Så! Nu er Sebastian Gerdes på motorvej. Jeg har aldrig kørt med ham på motorvej før. Pas på, ikke så langt ud siden. Så kør dog for helvede. Du kører så langsomt. Jamen. Du kører for tæt på. Hvis der er en hård ombremsning, så ryger du lige op i. Du skal holde ud. Du skal i midterbanen. Skal jeg i midterbanen? Ja. Vi skal dreje herhen, tror jeg. Ja, lige her. Ja, lad os gøre det. Nej, ikke her. Nej, ikke alligevel, fordi det var ikke det rigtige. Ej, nu skal du holde op. Fordi det var en tankstation, ikke? Okay. Vil du have damen til at sige noget? Damen? GPS'en, eller hvad? Kør 3,9 kilometer, og derefter kør ind i rundkørsel. Hvad sker der her, Sebastian? Ikke noget. Dengang du var lille, så gad du altså så synes du for eksempel heller ikke, cirkus det var sjovt. Det har jeg heller aldrig rigtig synes var sjovt. Cirkus det var bare... Så tænkte jeg slæbte jer med i cirkus, kan jeg huske en gang, hvor jeg tænkte, de skal prøve at opleve, hvad et cirkus er. Men der var ikke nogen af os, der syntes, det var sjovt. Nej, jeg synes virkelig hånden på hjertet. Nej. Cirkus, det er sådan en gammeldags form for underholdning. Au. Sådan noget her, wow, prøv at se det her dyr. Prøv at se det. Hvis vi pisker den, så hopper den op på en taburet. Altså, ej, herude gad jeg godt nok ikke at bo. Og det gjorde du alligevel ikke. Nej, det her, det er nok. Det her, det er bunden af bunden. Gud, jeg tror lige, det var et får, der stod der. Okay, en anden god grund til, at man ikke gider bo på landet, ikke? Nå. Tænk, hvis man kommer til skade. Så kan man jo køre helt vildt langt. Er det noget, du tænker over? At du vil gerne bo i nærheden af et sygehus? Eller bare løber på det. Hvorfor det, du bruger så meget, bruger du det da ikke? Og jeg har brugt det de gange, jeg har brug for det. Ja, men det er for at få piller mod fnat, eller hvad det har været. Ikke så? Always look on the bright side of life. Se den her grimme bil der, sådan en Suzuki der. Øj. Satan, hvor den grim. Kør 1,9 kilometer, og derefter kør ind i rundkørsel. Tak stemme. Så græd lille skuffet fyr. Ach nej, mor, giv mig en hest, mor. En hest, vi to kan ride på. Nu hørte jeg jo ikke, hvad stemmen sagde.
Det er en af mine yndlingsnumre, det her. Okay, det ved jeg godt. Ja. Du forstyrrer min kørsel med det der musik. Hvad sker der her? Hvad er der? Der er ikke noget. Alt er i orden. Jeg synes faktisk, du kører godt nu. Jamen ja, det synes jeg faktisk egentlig også godt, jeg gør. Rolig nu. Okay. Du skal spore. Nu kommer du ud til en stor vej lige om lidt. Ja. Og der skal du til venstre, og den hedder 13. Så skal du køre et lille stykke vej, og så skal du mod... Jeg har allerede glemt det. Nå. Hvad? Jeg kigger bare på dig. Jeg kan nemlig ikke kigge på dig, du kan ikke kigge på mig. Så kan jeg godt kigge på dig. Nej, det kan du ikke. Jo, det her. Nej, pas på, der kommer en bil. Nej, jeg vil gerne have kiks. Ja, nej.